Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. Det er faktisk min første video der, hvor jeg vil spille en masse sjove spil, blandt andet nogle challenges. Spille med nogle af mine venner måske. Hvis I gerne vil se mere af det jeg laver, så tryk på abonner og tryk på like-knappen. Så viser I, at I støtter mig. Så har jeg sgu ikke mere at sige. Bare læn jer tilbage og nød videoen, gutter. Ja, okay. Det gør vi sgu ikke. Holy shit. Er I klar, gutter? Aura. Okay, er vi klar, gutter? Elytra. I skal short. Ja, tak. Kunne godt lide det der. Der er sådan en lille hurtig angle, vi kan lære her, gutter. Den er meget god. Vi går langt, når du bliver sur. Gør det kraft nu, gutter. Det var lækkert, det der, gutter. What the fuck? Hvad laver du, mate? That was a flick, sorry. Ja, okay. Den ser sgu da meget god ud, gutter. Ah. Fuck, han er low, ham der. Så Elytra. Han flikker altså mig rimelig crazy lige før, gutter, så håber vi sgu også, han kan gøre det på ham der. The fuck? Oj. Ja, tak. What the fuck? Ja, tak. Det var meget nice, gutter. Thank you. Tak for det, mate. Hvor er den her? Det var lort, det der. Altså, vild med den deagle der, han er, gutter. Nice try. 92 rammer jeg ham, gutter, by the way. Thank you, buddy. Gerne det. Short. Fuck en knold, man. Vi fodrer min inventory den der. Han er altså varm med den dølle der, han er, gutter. Ja, gutter. Ses. Yes. He's also. Ho. The Elytra. Det er sådan crazy tricks, den her kan, gutter. The
Ej. Bruh. Han tuller mig meget. Ja, jeg vidste det sgu. Fuld dølle. One up. Den er op. Close, long, and apps one. What? What the fuck? Det skal jeg lige vide, det der. Seriøst. Goddag, nu er jeg sur, nu er jeg sur, nu er jeg sur. Ej, godt. Jeg bliver købt her. Lige den der. Kunne han godt lide. Han er varm med den der deagle, der har jeg sagt 3 gange, men det går nok. Til sidst, der skal man altid lave et lille trollskud, ikke? Det gør vi lige. Ja. What the fuck? Ses. Ah, he has open, still waiting here. Han går så hurtigt på. Ses! Tak for dem. Prøv at gutter. Det her ikke det er altid pro tip, hvis I vil prøve det. Så tager man lige en smoker og en flash. Så hvis I vil, så kan man køre P52. Men det gør jeg ikke. Ringer man den her. Og så er jeg fucking hvid. Han er så 100 pit her. Behind us long. Åh, nøj! Yeah, you don't need to die, bro. No. Fucking hell. Han har en sær move på mig. Det er en fucking lejerbejde, man. Holy shit. Yep, of course. Ja, det kan han godt lide, det kan han godt lide. Det skal han bare have lov til. Foran i den her. Kunne godt lide det der. Tog sådan en lur der. Han er pit sikkert. Det går meget. Bro, he's so damn bad, bro. Ja, det var også ret dårligt, man skulle give ham. Godt sagt, godt sagt. Prøv at gå. Nu, før var det ikke så godt. Smoke af. Det var en god smoke til dig. Perfekt. Få den her. Det er med dig.
Det var fandme tis, det der. Fuld tis. Kan vi ikke lide. Okay, man. Kom igen. Hov. Den er... Nu har vi lige et lille lækkert one-tap her. Nej, eller? Kom her. Okay. Kom godt lige. Nice. Last has to be long. Den kommer her. Nice, man. Det er altså. We're thinking the same. You know how to play CS. Yes, sir. Det er ikke den. Fucking hell. Close sight, man. Jeg ser en skid. Lækkert! Det er sådan lidt lækkert. Prøv lige bare lige overveje at trykke på den der knap, der er lige dernede. Og så også den der knap lige ved siden af, tror jeg, der. Og så smid lige en kommentar, hvad jeg skal spille næste gang. Eller hvis de bare vil se mere CS her på den her kanal. Og tak fordi I så med. Ses godt.